Opkaldet, mødebooking på telefonen. Hvordan gør vi det? Se med her. Som altid, så kommer jeg fra Salgspiloterne, og jeg hedder stadigvæk Tony Eva Clausen, og velkommen til fjerde del. Velkommen til fjerde del af det, vi kalder mødebookingen og opkaldet, altså der, hvor vi kommer til at ligge indsatsen. Og på del 1, 2 og 3, der forklarede jeg om den generelle, hvorfor vi skal lave netværks canvas, den generelle forberedelse, den kundespecifikke forberedelse, og nu er vi kommet til selve indsatsen. Og min pointe er, at forberedelsen til opkaldet bør tage mindst lige så lang tid, som selve indsatsen gør. Men i traditionel salg, der er det typisk lige nøjagtigt det modsatte, nemlig at der ikke er meget forberedelse, rigtig meget indsats, og det er ikke særlig givende. Og det gør jo, at salgsfaget ikke er så frygteligt anerkendt og respekteret, som jeg rigtig godt kunne tænke mig, at det var. Så lad os gå i gang med at kigge på det opsøgende salg. Hvordan laver vi opkaldet og mødebooking? Altså selve gennemførelsen. Og lad os lige kigge på, hvordan du bliver oplevet på telefonen eller via skærm for den sags skyld. Nu forholder vi os bare til, hvordan bliver din personlighed oplevet igennem en telefon? Ja, du bliver typisk generelt vurderet på følgende ting. Fælles referencer. Også irrelevante, det kan være referencepersoner, men bare det, I har noget til fælles, vil gøre en stor, skal vi sige, psykisk forskel, psykologisk forskel for den anden, fordi vi kan godt lide mennesker, vi har noget til fælles med. Du vil også blive vurderet på evnen til at lytte, til at spørge og til at huske relevante detaljer. Og derfor er det min stærkeste anbefaling, at du altid har et papir og en kuglepen, eller hvis du er til sådan noget virtuelt papir, eller hvis du bare er til at skrive det på computeren, men du altid skriver ned, hvad der sker i samtalen, således du kan melde tilbage, når I er færdige med samtalen, og kan huske de ting, jeg snakkede om. Bare skriv det ned sådan i punktform, eller i kortform, eller hvad vil sige, bare stikord til dig selv, fordi det er en af de måder, jeg husker, hvad folk hedder, hvad de har sagt, og så til sidst i samtalen, så summerer jeg op, og så kigger jeg bare på mit papir, så kan jeg ikke sidde og bekymre mig om, at jeg kan huske det. Så du bliver rigtig meget vurderet på din evne til at lytte, til at spørge og til at huske relevante detaljer. Du bliver også oplevet på, om du er umiddelbar, din umiddelbarhed. Virker du oprigtig nærværende eller som endnu en automatisk salgsmaskine? Og det er jo pointen med hele vores forberedelsesdel. Det er, at du er så velforberedt, at du kan være opmærksom til stede nærværende og opmærksom i det øjeblik, du er der. Til stede og opmærksom og nærværende. Det er ret vigtigt, det her. Jeg tror på, at det er den eneste måde, vi gør vores fag, nemlig salgets fag, til et respekteret og anerkendt fag. Så du bliver oplevet på din umiddelbarhed. Du bliver også oplevet så meget troværdig, hvis du også indrømmer, at du mangler viden eller kompetencer, eller hvis du laver en fejl. Jo mere ærlig du er omkring dine svagheder, det større er din troværdighed. Det lyder mærkeligt, det her, ikke? Men det er faktisk en af de ting, der gør forskellen. Det er, at man tør indrømme fejl, eller hvis man ikke ved noget. Jeg har aldrig oplevet nogen, der har sagt, at hvis du ikke ved det, så kan det være lige meget. Men jeg har altid oplevet nogen, der stillede mig et spørgsmål, jeg ikke kunne svare på. Og så har jeg selvfølgelig sagt, det finder jeg lige ud af. Og så har jeg fundet ud af det. Og så har jeg skulle svare på det bagefter. Så det er det der med, at du skal ikke være i det her, den her del, skal du ikke være produkteksperten. Der skal du bare vide nok, til du føler dig tryg. Og det, du ikke ved, det kan du finde ud af. Vi skal først have identificeret, at I er oprigtigt interesseret i at høre mere og dermed også tage et møde med dig. Og du bliver også vurderet på evnen til at få mennesket, det er altså den, du taler med, til at føle sig set, hørt, forstået og anerkendt. Det er ret vigtigt det her, at jo mere du får den anden til at opleve sig set, du kan prøve at kigge på de telefonsælgere, du måske har haft privat, der forsøger at sælge dig abonnementer eller telefoni eller hvad ved jeg, jamen er de og reelt opmærksom, får de dig til at føle dig anerkendt, set, hørt og forstået, eller får de til at føle, at du bare lige skal lytte imens, de prøver på at overtale og overbevise dig. Og det arbejder vi ikke med i salgspiloterne. Vi arbejder med, at folk de tager et valg, ikke at de skal overtales eller overbevises. Vi skal finde ud af, hvad kundens overbevisning er. Det er meget bedre, det er substantivt. I stedet for verbummet, som hedder at overbevise, ja, så er det deres overbevisning, vi skal have fat i. Det er sådan, du bliver oplevet. I virkeligheden kan man sige, du skal opleves med værdighed, og det er værd dighed. Så nej, du behøver ikke at være en hurtig snakkende ældre herre med gråt hår, røde sko og højt gråt hår. Du kan være dig selv, du skal være dig selv. Jo mere, om du er introvert, eller du er ekstrovert, eller du er i stedet, men det er fuldstændig meget bare, du har en oplevelse, at du er ro. Det kan mennesket mærke. Du er i ro, og du har det godt, og du er tryg, og derfor bruger vi så meget tid på forberedelsen. Vær dighed. Det er ret vigtigt, det her. Hvis vi så også kigger på,
at vi skal ramme mennesket. Hvordan gør vi det? Ja, jeg har grundlæggende sådan tre forskellige muligheder. Jeg siger det. Hvis du vil være rimelig sikker på, at du rammer inden for 0-50%, så skal du starte med at tale, og så skal du starte med at tale ud fra, hvad du tror og hvad du føler. Så er der en sådan fra 0-50% sandsynlighed for, at du rammer mennesket. Hvis du vil have en mellem 10-80% sandsynlighed for, at du rammer mennesket, ja, så skal du starte med at lytte og tale ud fra, hvad du tror og hvad du føler. Og hvis du har mellem 30-100% sandsynlighed for, at du rammer mennesket, ja, så skal du starte med at lytte, spørge til konkret forståelse af det, du har hørt. Altså, har jeg forstået det her rigtigt? Præsentere dit budskab ud fra, hvad den anden sagde, og være bevidst, opmærksom og nærværende. Og det der med at ramme mennesket, det er, jeg mener selvfølgelig kunden, ikke? Fordi alle mennesker er kunder, og alle kunder er mennesker, selvom det ikke altid føles sådan. Spørgsmålet er, om du gider gøre det her. Altså, fordi det er den store faktura, jeg udskriver i alt, hvad jeg laver her. Det er den store mentale faktura, at du skal være opmærksom til stedet nærværende. Du skal have lavet det grundige, metodiske, systematiske forberedelse, og i selve samtalen skal du være opmærksom til stedet og nærværende. Godt. Vi forestiller os, du ringer, og du får en telefonsvar. Nu har du altså et direkte nummer, du får en telefonsvar. Hvad gør du så? Ja, det jeg gør, det er, at jeg siger goddag. Og så siger personens navn, i tilfældet N.C. Nielsen, som vi kiggede på i del 2 og 3, så vil jeg sige, goddag Jesper, jeg ringer fra salgspiloten, jeg hedder Tony Evald Clausen, og med tryk på Tony Evald Clausen med sidste stavelse, det gør jeg, fordi i virkeligheden så vender jeg om. Jeg siger firmanavn først og mit navn til sidst, det er fordi det er folk, de bedst husker, det er navnet. Og jeg vil gerne have, at de husker mennesket, ikke firmaet. Fordi firmaet, hvem er salgspiloten, hvad ved jeg om det? Det er ikke sikkert, at de overhovedet kan høre, hvad jeg siger. Det kan være, at de aldrig har hørt om salgspiloterne. Det er jo så min fejl, som jeg arbejder på det. Men min pointe her er, at jeg siger det i den rækkefølge. De fleste siger, jeg hedder Tony, jeg ringer fra salgspiloten, eller det er i hvert fald det, jeg sagde engang. Men psykologien fortæller os, at det har en større effekt, hvis vi siger vores navn til sidst, og lige giver sådan et tryk til sidst, for netop at markere, hvad vi hedder, så kan folk bedre huske det. Og så lægger jeg en kort besked. Maksimalt 20 sekunders forklaring på årsagen til opkaldet. Maksimalt. Ikke lange forklaringer, histopper herned, men kort forklaring. Goddag. Goddag Jesper. Jeg ringer fra salgsplaneren Tony Evald. Jeg vil egentlig gerne tale med dig om det her, det her, det. Hvis det giver mening, må du meget gerne ringe tilbage. Jeg gør det på en glad måde med lyden af masser af overskud. Og jeg skal blive ved med at ringe. Og det vil sige, jeg ringer og lægger i virkeligheden tre glade beskeder, og det gør jeg inden for minimum 3 dage. Det vil sige, at jeg lægger ikke 3 beskeder om dagen. Jeg lægger 1 besked, så ringer jeg igen næste dag, hvis de ikke kan ringe tilbage. Lægger en ny besked, hvis jeg ikke får fat i ham, osv. Det gør jeg 3 gange. Den tredje gang, jeg lægger den, da jeg har lagt en besked på den, så gør jeg noget andet. Fordi vi skal nemlig finde ud af, om vi skal fortsætte, eller vi skal stoppe. Og hvis der ikke er nogen respons efter 2-3 dage efter 3. besked, så sender jeg en e-mail med en kort besked om, at jeg har forsøgt at kontakte vedkommende, og at jeg ophører med at forsøge kontakt, med mindre personen svarer på mailen. Det er meget anderledes, end hvad jeg gjorde engang, men det er langt mere effektivt. Fordi jeg netop sparer min tid, jeg stopper indsatsen, så går jeg videre til potentielle kunder, der svarer. Hvis at jeg har lagt 3 beskeder og sendt en e-mail, og vedkommende stadigvæk ikke svarer, så er det stor sandsynlighed for, at det er et fordækt nej. Det er en anden måde at sige, nej, det er ikke interessant, nej, det er ikke relevant, nej, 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 nej. Det er, fordi vi sælgere, vi er jo et udtryk for en omkostning og en forstyrrelse. Det er vi jo, indtil de opdager vores produkt. Indtil de opdager, hvad de får ud af vores produkt eller vores ydelse, der er vi lige med en omkostning, og vi er lige med en forstyrrelse af deres daglige drift. Så hvis jeg har lagt 3 glade beskeder, og har sendt en e-mail, og jeg ikke hører noget, så stopper jeg indsatsen. Så slukker jeg simpelthen, så gør jeg ikke mere. Jeg kan selvfølgelig lægge den ud i fremtiden, så ringer jeg igen om 3 måneder, om 6 måneder, om 12 måneder. Det kan jeg sagtens gøre, det er jo som det er. Men jeg gør ikke mere, så går jeg videre med nogen, der rent faktisk responderer. Det vil sige, hvis jeg ringer til Jesper og lægger 3 beskeder og sender en mail, 3 beskeder inden for minimum 3 dage, jamen, så var han jo ikke interesseret, så havde han jo ringet, hvis han var interesseret. Det er han ikke. Godt. Det her, det handler om, at du gør det. Få det gjort. Du har 24 timer i døgnet, aldrig mere. Og intet svar er mere nej, end et ja. Altså, man kan diskutere, hvis jeg spurgte dig, om du vil købe mit jakkesæt her, og du så siger, måske, er det så mest et ja, eller mest et nej? Det er nok mest et nej, ikke? Og derfor er intet svar typisk, selvom vi ikke har lyst til, at det skal være sådan. Det er typisk det samme som et nej. Du skal bruge tid og energi på de, der svarer tilbage. Nå, det var, hvis du ramte en telefonsvarer. Eller hvis du rammer en receptionist, der stopper dig og siger, jeg vil gerne give en besked på at ringe, jeg skal nok bede dig om at ringe tilbage. Har jeg gjort det 3 gange, jamen, så gør jeg ikke mere. Så sender jeg en mail, og hvis jeg heller ikke sker mere, så gør jeg ikke mere.
Så gør jeg det, hvis jeg nu får kontakt. Skulle jeg nu ske at få kontakt? Så det første, jeg gør, det er, at jeg bekræfter, hvis det er relevant, at det er den rette person, jeg taler med. Så du ved, telefonen bliver taget, og vedkommende siger et eller andet, så spørger jeg, er det Jesper Bæk? I det her tilfælde Jesper Bæk. Og hvis han svarer på det, så kan jeg så fortsætte. Så næste, det er, jeg siger, og det her det er sådan set det eneste sted, jeg sådan kommer med en instruks eller manuskript, jeg siger goddag, eller god formiddag, eller god eftermiddag. Jeg siger ikke hej, det er fordi, det passer ikke til mig. Jeg siger goddag. Jeg ringer fra salgspiloten, jeg hedder Tony. Har du mulighed for at tale nu? Jeg spørger ikke, om han har tid til det, for det har han ikke. Jeg spørger ikke, om jeg forstyrrer, for det er jeg helt sikker på, at jeg gør. De fleste mennesker, de er i drift hele tiden. Det er kun gamle damer, der har en handkat, der er forsvundet, der sidder og venter på, at telefonen ringer. Ellers så er langt de fleste, de bliver forstyrret i noget, de er ved at lave nu. Så jeg spørger, om jeg forstyrrer. Jeg spørger, om de har mulighed for at tale nu. Og så lytter jeg, og så hører jeg, hvad de svarer. Hvis de ikke har tid, så siger jeg, hvornår passer det, jeg ringer tilbage. Efterfulgt af et forslag om en konkret dag og et præcist tidspunkt. Og jeg bliver ved, indtil vi har fundet en konkret aftale om næste kontakt. Det kan også være, at de der spørger, hvad drejer det sig om? Og det er der, jeg bruger min forberedelse, så kommer jeg med, jeg hjælper dig til at forstå dig selv og dine kunder i salgsvirkelighed. Jeg laver salgsuddannelse. Vil det give mening for dig at snakke med mig om det, når du nu har tid til at tale med mig? Så kan de sige ja eller nej, og på den måde får jeg tændt og slukket for dem, det giver relevans for. Vi skal jo kun tale for dem, det giver relevans for, fordi det, jeg tror på i salgsvirkelighed, det er, for at de skal vælge mig og mit produkt til, og min ydelse til. Jeg skal ikke sælge noget til dem. Jeg skal ikke overtale og overbevise. Det er det, der er rigtig, rigtig vigtigt for mig. Godt. Så kommer vi til introduktionen. Hvis de siger, at jeg har mulighed for at tale nu, så siger jeg, at den her ultra korte formål med opkaldet og henvise til min referenceperson, og så skal jeg gengive, hvis det giver mening, ikke? Og så skal være situationsbestemt det her, så skal jeg selvfølgelig gengive, hvad referencepersonen sagde i beskrivelsen af personen. Du ved, den her, kender du i det her tilfælde Lars, og Lars han siger det om dig. Bare lige for at etablere, at vi altså har en fælles reference. Fordi det er igennem den fælles reference, han muligvis giver os lidt mere tid, eller hun muligvis giver os lidt mere tid, til ligesom at sige, jamen det, hvis du kender Lars, eller Pernille, eller hvem det nu er, jeg kender, så kan det være, at de giver os en lille smule mere tid. Og her var det jo så ham der, Lars, over fra Inter Nielsen, som jeg kendte fra et foredrag i IKAST, han sagde, jamen du er faktorienteret, Jesper, du kan godt være lidt kold og fjern i opstarten, men du bliver varm og imødekommende ved nærmere bekendtskab. Er det rigtigt? Så håber jeg, at jeg gennem den måde, jeg jo er på, det er gennem humor, kan jeg få ham til at grine, ja, det er nok meget rigtigt. Han siger også, du sådan lige ser folk lidt anden. Ja, det gør jeg nok. Godt, og han siger, du er grundigt fremsynet analytisk. Det passer rigtig godt til den måde, jeg arbejder på. Har du lyst til at tale mere om salgsuddannelse af dig og dine medarbejdere, dine gode kollegaer? Og der går jeg så til afklaring forholdsvis hurtigt. Jeg spørger altså, hvad personen tænker om mit emne og mit opkald, og så stiller jeg åbningsspørgsmålet. Altså, jeg har lavet pitchen omkring salgsuddannelse. Giver det mening at tale med mig om det? Det er virkelig, jeg spørger, giver det mening at tale med mig om det? De siger, nej, det gør det ikke. Så siger jeg bare, tak fordi du havde, der er ikke nogen grund til at snakke med. Fordi hvad er det helt præcis, jeg skal sige? Skal jeg sige, at jeg har kidnappet hans børn? Ham der Jesper Bæk, for at få ham til at synes, det giver. Og nu giver det lige pludselig mening. Men ikke fordi du har sagt, det er mere fordi du gerne vil have dine børn. Så hvis det ingen mening giver, så afslutter jeg. Men hvis det giver mening, så fortsætter jeg. Og ofte så spørger jeg, hvorfor? Og så kommer vi over til det, jeg kalder faciliterende spørgsmål. Faciliterende spørgsmål kommer af latinsk facile, det betyder at gøre let. Altså, jeg skal gøre det let for ham at forstå sig selv. Det har jeg lavet nogle videoer på, det kalder jeg købsledelse, eller de fem spørgsmål. Jeg skal nok lægge nogle link ned i videoen her, omkring de fem spørgsmål, og flere forskellige videoer har lavet omkring, hvad de gør. Men her får du bare den korte version. Det første spørgsmål, hvorfor giver det mening? Så lytter jeg, og jeg skriver ned, imens jeg lytter. Det næste spørgsmål, alt efter hvad han svarer, det er, jamen, hvad gør du nu? Hvad gør I lige i dette øjeblik? Hvad gør I nu? Så lytter jeg igen. Hvad godt vil det, I gøre nu? Og i den traditionelle salg, hvis nu vi forestiller sig, at N.C. Nielsen og Jesper Bæk allerede har en ekstern, der underviser dem i salg, jamen, så vil traditionelt salg sige, nej, du må ikke spørge, hvad de er glade ved deres nuværende produkt, fordi så bekræfter du dem i det. Ja, det gør jeg. Men vi ved, at folk er typisk det, der hedder status quo bias. De har lyst til at fastholde det, der virker for dem. Så det, hvis jeg nogensinde skal have muligheden for, at han vælger mig til, så skal han minimum kunne levere det, han får i dag. Vi ved faktisk, det jeg skal mere end det. Jeg skal være 1,5 til 4 gange bedre i hans oplevelse, end det, han har i dag, før han overhovedet har lyst til at skifte. Sådan er det bare. Jeg beklager, men det er sådan er verden lavet. Sådan er langt de fleste mennesker tager beslutninger. De undgår at tabe mere, end de søger en gevinst.
Så sådan du tror, at folk de jæger gevinsten, nej, det gør de i virkeligheden ikke. Og det er der en fyr, der hedder Kahneman, som har fået Nobelprisen i økonomi, der har bevist op til flere gange, og det er senere hen bare blevet noget, alle ved. Mennesket er langt mere undgåelse af tab, end de har fået en gevinst. Det er kun, hvis de oplever gevinsten 1,5 til 4 gange bedre end nuværende tilstand. Så derfor spørger jeg, hvad er godt? Og så skriver jeg det ned, fordi det skal jeg minimum også kunne gøre. Så kan jeg spørge, fordi jeg spurgte om det, hvad har du af udfordringer, eller hvad kunne være bedre i den her sammenhæng? Og det gør jeg, fordi det er her, at der er en mulighed for mig. Hvad kunne være bedre? Hvad har du af udfordringer i forhold til, du gør nu? Hvad, hvis du skulle gøre noget andet, hvad skulle det så være? Derfor stiller jeg faktisk også det 5. spørgsmål. Hvis du skulle gøre noget nyt, hvad skulle du så gøre? Og du vil bemærke, at jeg ikke har lavet nogen produktpræsentation. Jeg har kun lavet den helt korte omkring, jeg hjælper dig til at forstå dig selv og dine kunder i salgs virkelighed. Og så måske, hvis han har spurgt ind til mine produkter, givet de her korte omkring, at jeg hjælper dig til at forstå dig selv og forstå din kunders personlighed. Jeg hjælper dig til at læse kundens følelser og sende de rigtige signaler. Alle de ting, jeg sagde over i del 2, se, nu indrømmer jeg en fejl. Min troværdighed stiger sandsynligvis for de fleste, fordi jeg indrømmer en fejl. I del 2 beskriver jeg det, hvorfor hvad mine kerneprodukter er, eller hvad resultatet af mine kerneprodukter er. Så de her spørgsmål, jeg venter sådan set med at komme med produktpræsentationen, indtil jeg har hørt ham svare på det her. Nu får vi en dialog i gang, som ikke nødvendigvis er noget, vi kan sætte på i et manuskript, noget vi som kan sige, det er sådan her, det altid gør. Nej, jeg får en dialog i gang med ham, hvor han kommer til at opleve, at jeg vil i de fleste tilfælde være mere nærværende og mere spørgende, end de er vant til. Fordi de fleste sælgere, der vil booke et møde, bare snakker og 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 hurtigt og hurtigt og hurtigt, håber. Og det har bare ikke den store effektivitet. Det kan du se om i del 1, hvis du ikke allerede har set det. Så de her 5 spørgsmål, jeg skal nok lægge link ned i beskrivelsen her, dem kan du se og høre rigtig meget mere om der. Men de virker. Du skal bare gøre det. Gør det. Du stiller spørgsmål, før du går i dybden med præsentationen af dit produkt. Du skal sikre dig, at du har præsenteret præcis det, der interesserer kunden ved produktet. Vi ved faktisk allerede nu, at det folk, de er mest interesseret i, det er det, de oplever, er relevant for dem. Så derfor laver jeg kun en præsentation ud fra, altså mit produktpræsentation eller min ydelsespræsentation, ud fra, hvad de har svaret i, da jeg gik igennem de 5 spørgsmål. Så nu kommer vi så til selve præsentationen og til valget. Du præsenterer produktet med udgangspunkt i personens svar på de faciliterende spørgsmål, og så afklarer du, om personen er interesseret i at opdage mere eller ej. Det gør altså ret hurtigt. Det er fordi, jeg vil ikke bruge min tid på alle mulige møder, hvor jeg skal køre fra Herodes til Pilatus, eller i det her tilfælde skal køre fra Ry, hvor jeg har kontor, hele vejen til Balling. Der er ret langt til Balling, det er ude på Bølandet. Det er et meget lønsomt bøland for N.T. Nielsen og for Linde. Men pointen her er, der er ingen grund til at køre så langt derop, og det kommer til at bruge det meste af en dag på, eller i hvert fald det meste af en formiddag på at køre til Balling og tilbage igen. Hvis ikke jeg er sikker på, at de rent faktisk er interesseret i en forandring, i at gøre noget andet, så kan jeg jo finde ud af, om de er interesseret i, at den forandring indebærer mig og mit produkt. Men det er jo en helt anden snak. Vi er i hvert fald sikre på, at de er interesseret, eller de ikke er interesseret. Så jeg giver klart udtryk for, at vores relation er intakt, uanset svaret, bare personen tager et valg. Så jeg siger faktisk til Jesper, det er ret vigtigt for mig, at du klart og ærligt giver det mening, giver det ikke mening, vil du gerne opdage mere om mit produkt, skal vi tage et møde, har du lyst til det? Men du må gerne sige nej, der er ingen grund til, at vi tager et møde, bare fordi vi begge to kender Lars. Fordi det er jo det, det kunne også være sådan en kidnapning. Ah, du skylder mig et møde, fordi vi kender begge to Lars. Men det gør jeg ikke, jeg siger, nej, bare fordi du kender Lars, så skal vi ikke tage et møde. Du kan kun tage et møde, hvis du oplever, det giver mening for dig. Og det er det her med fravalg og tilvalg. Det er ret vigtigt for mig, at sælge er at hjælpe til et valg, i hvert fald som vi definerer det i salgspiloterne. Og dit mål med opkald, det er at afklare om personen, altså virksomheden, har lyst til at vælge et møde til eller fra. Metoden er effektiv, for den sikrer dig mod kaffemøder, hvor hovedmotivationen er enten at være høflig eller være overfladisk nysgerrig. Det giver ingen mening, at vi bare har møder, fordi folk de er høflige. Vi vil meget, meget hellere have møder med folk, der oprigtigt er interesseret i en eller anden forandring. Det kan da godt være, at det ikke bliver til et salg, altså til et køb, fordi det er sådan, vi definerer det der, hvor jeg bor. Nej, det kan da godt være, men så får vi mere givende møder. Vi kommer ikke til at møde op. Det har jeg prøvet. Jeg har prøvet at møde op, hvor folk har glemt, de havde mødet, hvor folk slet ikke var der, hvor folk siger, åh ja, hvor var det lige, du kom fra? Og især hvis der er nogen, der har booket mødet for mig. Det var en gang, hvor jeg fik aldrig til at booke mødet for mig. Det var heller ikke smart, fordi jeg troede egentlig, du var Anja. Nå, men det var Anja, jeg talte med. Ja, men Anja, min mødebooker. Nå, okay, så var det sådan lidt, du ved, de var kede af det, fordi jeg ikke var Anja, hvad ved jeg? Anja var åbenbart mere flink for mig. Så det er derfor, jeg gør det på den her måde.
Metoden hjælper til at sikre, at mødet har fundament i oprigtig motivation til at komme opdagelse i dit produkt og i din ydelse. Og på fravalgssiden i den her fravalgsting, der kigger på, at jeg gør det let for personen at vælge fra. Jeg gør det altså let at vælge mig fra, fordi jeg vil være sikker på, at hvis du vælger mig til, så har du gjort det godt. Så jeg siger, vores relation er intakt ved et fravalg, fordi det ellers vil være spildt af hinandens tid. Jeg får personen til at argumentere for eller imod et møde. Så hvorfor skulle vi mødes? Eller hvorfor skulle vi ikke mødes? Det får jeg dem til, alt efter hvordan samtalen går. Og hvis der ikke er nogen interesse, så giver jeg accept, og så siger jeg tak for ærligheden. Det er ret vigtigt det her, at jeg siger tak for ærligheden. Og hvis stemningen er god, så kan jeg jo spørge ind til, om han kender nogen, det kunne være relevant for. Det er jo den måde, jeg udvider mit netværk på. Så nu har jeg lige pludselig en mulighed for, at Jesper siger, at det er ikke relevant for mig, og det er ikke relevant for Linde, men det kunne måske være relevant for min kammerat Paul over ved den og den virksomhed. Jamen, det giver jo god mening, så kan jeg sige, tror du, han er gået an for ham? Ja, må jeg ringe og sige og snakke med dig, at du har sagt det muligvis? Ja, det må du gerne, eller det må du ikke, hvad ved jeg? Men så får jeg lige pludselig et nyt link, hvor jeg altså kan bruge Jesper, som jeg jo ikke kendte anden igennem Lars. Så nu har jeg altså udvidet mit netværk fra Lars til Jesper til måske Paul. Den store faktura er, at du skal være opmærksom til stedet og nærværende. Det er en stor mental faktura, du skal udskrive til dig selv, og som jeg udskriver til dig lige nu. Hvis du vil gøre vores fag, salgets fag, til et anerkendt og respekteret fag, og hvis du vil være mere aktiv og være mere effektiv i din salgsindsats på den opsøgende salg. Det er jo et valg, du skal tage, og vores relation er fuldstændig upåvirket af, om du gør det, jeg siger, eller du ikke gør det, jeg siger. Bare du tager et valg, det er det eneste, jeg ønsker for dig. I tilvalget, ja, hvis personen er interesseret at argumentere for et møde til, så stiller jeg de her præmødespørgsmål, som jeg faktisk også sender til dem. Det er, hvad skal resultatet være, hvis vi skulle gøre noget nyt, altså skulle gøre noget i forhold til det, vi har snakket om, hvad skulle resultatet være? Hvornår ved du, at det er den rigtige løsning, du eller I har valgt? Det er et godt spørgsmål, det her. Lige pludselig skal kunden jo tænke, hvad har I gjort indtil nu? Det lugter lidt af det, vi også spørger om på de fem spørgsmål, men det er ret vigtigt at sådan vide, hvad er status, hvad er nuværende tilstand. Så kigger vi på, hvad er jeres budget? Og det her, det er ret vigtigt, hvad budgettet er, fordi det er ikke kun budget i penge, det er også tid. Har I tid til det her? Har I penge til det her? Har I budget til det her? Og har I mandskab? Altså alle de ting, vi ved, der påvirker implementeringen af et hvilket som helst produkt, af en hvilken som helst virksomhed, eller en privatøkonomi for den sags skyld. Altså, er der overskud til det? Er der plads? Er der rum? Er der tid? Er der overskud til det? Og ikke kun pengemæssigt. Så spørger jeg også om, hvis vores fælles indsats fejler, hvorfor gør den det? Og det er et meget interessant spørgsmål for langt de fleste, fordi hvorfor i alverden vil jeg spørge om det? Det vil jeg spørge om, fordi at en af de ting, vi ved fra psykologien, som er en markør på gode projekter, det er, inden man går i gang med projektet, så går man så tanker om, hvis projektet fejler, hvorfor fejler det så? Så det er altså en sikring imod, at man allerede på forhånd sådan tænker, at hvis det går galt, hvorfor går det så galt? Så kan man bedre sikre sig velgennemførte projekter. Og det at købe noget nyt er et projekt, det er change management, det er forandringsledelse grundlæggende. Så derfor er det et rigtig godt spørgsmål, hvis du tør stille det. Altså hvis nu vi går i gang, og du så bliver utilfreds efter 3 eller 12 måneder, eller efter tid, hvorfor bliver du så utilfreds? Hvorfor vil I blive utilfreds med os som den nyvalgte leverandør? Det skaber også ret meget troværdighed. Fordi du jo netop troværdigt kigger på, hvad vi allerede ved, at langt de fleste kunder er bekymret for, nemlig det at tabe. Altså undgåelse af tab, tabsaversion. Så hvis I kan beskrive, hvad der kan gå galt, og hvis det fejler, og det bliver en fiasko sammen, eller hvis vi fejler sammen, så kan vi også få kunden til at tage ansvar. Det vil typisk gøre. Du tror, de tænker, det er dig, der er noget galt med. Det kan det også være, men de vil også have en tendens til at tage ansvar for det. Personen kan jo være ude af stand til at svare på de her spørgsmål lige i øjeblikket. Derfor sender du dem. Det gør jeg faktisk alligevel. De her præmødespørgsmål sender jeg også, selvom de har svaret i samtalen på telefonen inden mødet. Det gør jeg af gode grunde, fordi jeg gerne vil have det gjort til tanke om det her. Så det giver mig en meget bedre brief, når jeg sidder med kunden i mødet for at forstå, hvad er budgettet, hvad kunne der gå galt, hvad har jeg gjort indtil nu, og hvad er den ser en god leverandør ud. Det er en rigtig god samtale, fordi du igen kun laver præsentationen af dit produkt og din ydelse, når du har forstået, hvad kunden gerne vil. Så det er sådan min grundlæggende tese omkring det her med tilvalg og fravalg, og det er for rigtig mange sælgere en helt ny ting og helt anderledes end noget, de nogensinde har prøvet før. I afslutningen summer jeg op på, hvad der var samtalens hovedpunkter, hvad har vi snakket om, det er der, jeg bruger mine noter, det er der, jeg kigger ned på mit papir og ser, hvad for nogle noter har jeg lavet. Jeg siger, hvad skal der ske nu? Skal vi have et møde? Skal vi have et opkald? Skal vi have et oplæg? Hvad har du brug for nu, for at vi kommer videre? Mit maksimale mål var jo, at jeg fik lov til at få et møde med vedkommende, og at jeg kunne sende præmødespørgsmålene. Og hvornår er næste kontakt? Konkret dato og tid for næste handling. Det betyder, at jeg er meget, meget fast på,
at vi har en konkret dato og en konkret tid, vi snakker sammen igen, og hvem der gør det. Jeg siger ikke, at vi ringer næste uge, vi kan ringes ved i løbet af næste måned, alt sådan noget, det er diffust. Nej, vi skal have en konkret dato og et konkret tidspunkt, at vi rent faktisk følger op. Det er også en markør på, at du i salgets virkelighed har fagligheden med dig og professionalismen med dig. Sætte klare, konkrete datoer. Nu kræver det bare, at du gør det. Du vil ofte virke langt mere professionel og konkret end de fleste andre, der booker telefonmøder. Og du vil få langt bedre og dybere samtaler end normalt. Nu er vi sådan set færdige med opkaldet. Nu håber jeg, at vi har booket et møde med en, der er oprigtigt interesseret, eller vi har fået en klar afklaring, en fuldstændig afklaring på, hvad det er, at hvad vedkommende er interesseret i eller ikke interesseret i. Og hvis de ikke er interesseret, skal vi ikke bruge mere tid på dem, så skal vi bare komme videre i vores liv med at hjælpe mennesker til vores produkt, hvis de altså har brug for det. Så hvad gør vi så efter opkaldet? Jeg gør det, at jeg efter samtalen, så opfølger jeg på følgende måde. Jeg kigger på, at jeg indfører samtalens resultat og hovedpunkter i mit CRM-system. Har du ikke sådan et, så skal du have det. Jeg kigger også på, at jeg lægger opfølgning i kalender i CRM, så jeg husker at få det gjort. Jeg laver LinkedIn med personen. Hvis jeg ikke allerede har gjort det, så linker jeg ind med personen. Det er jo den måde, du udvider dit netværk på. Du kan også se, hvem der kender ham, og hvem der kender hende, og hvem der kender den. Så det er en rigtig god måde. Det er bare sådan en checklist, jeg har. Jeg tænker over, hvilke fejl jeg begik under samtalen. Minimum en fejl, maksimum tre fejl, så kan du overvælde sig fejl, alt efter om du er et ængstligt menneske, eller du ikke er et ængstligt menneske. Nu er jeg ikke sådan voldsomt ængstlig, så jeg kan godt have en tendens til at ignorere, om jeg har lavet noget, så nu tvinger jeg mig selv til rent faktisk at kigge på, om jeg har lavet en fejl, eller hvad noget, jeg kunne gøre bedre. Jeg tænker over, hvad du gjorde meget godt under samtalen. Minimum en gang i samling igen. Først det negative, så det positive. Således fordi vi ved jo, at i den opsøgende salgsindsats, der har følelserne en kæmpe indflydelse på, hvad vi får gjort. Så det kigger jeg også på. Jeg evaluerer på, om mine præ-samtalens minimum og maksimale mål versus samtalens reelle mål. Hvad skete der? Hvad skete der i samtalen? Var det for høje? Var det for lave? Var jeg for negativ? Var jeg for positiv? Jeg evaluerer på indsatsen i forhold til realistiske mulige resultat. Er det her rent faktisk en kunde, der har et potentiale, som jeg troede, de havde? Nu havde jeg jo kigget på NC Nielsens hjemmeside og kunne se, at de havde en frygtelig masse sælgere. Så jeg tænker, at det gav god mening, at de stadigvæk var potentielle, men det kunne være præcis det modsatte. Så reevaluerer jeg mine maksimale og minimale mål. Kigger simpelthen på, om det var realistisk. Skal jeg lave noget om? Jeg forbereder indhold på opfølgning. Det gør jeg med det samme. Hvis jeg ikke gør det med det samme, så risikerer jeg, det kan jeg også lige gøre op til. Men jeg risikerer jo at glemme detaljer. Jeg risikerer, at jeg ikke kan finde mine noter. Jeg risikerer en masse ting. Så jeg gør faktisk forberedelsen lige umiddelbart efter. Jeg har snakket med dem, så skynder jeg mig at sætte mig ned og så virkelig få noteret, hvordan forbereder mig bedst til det her. Så følger jeg op, hvis jeg får leads, så følger jeg op på de leads. Hvis nu Jesper havde sagt, ja, men det er ikke lige mig, men min kammerat Paul herover, han har måske, jamen så følger jeg op på dem, ringer til Paul, og hvis det giver gevinst, så siger jeg altid tak til Jesper. Jeg kommer altid tilbage til dem, der har givet leadet, og siger tak, og typisk så sender jeg også en god flaske vin, fordi især hvis det bliver til en ordre, og siger tusind tak for indsatsen. Vi skal altid vise taknemmelighed for dem, der hjælper os, for det giver dem jo en incitament til, at vi hjælper os en anden gang. Så skal jeg reflektere over, hvad jeg har lært af samtalen. Hvad lærte jeg? Hvad opdagede jeg? Hvad lærte jeg af det her? Hvad kan jeg bruge det her til fremadrettet? Jeg tænker over, hvad jeg skal gøre anderledes i fremtidige opkald, hvis jeg overhovedet skal gøre noget. Og jeg tænker over, hvad jeg skal fastholde gøre i mine opkald i fremtiden. Så er vi sådan set færdige. Det var fire dele. En ordentlig tour de force ind i det opsøgende salg. Og hvis det bare var nemt, så kan du se del 1 igen, og så se på, hvor ineffektiv kold canvas er. Hvis det bare var sådan noget med at tage en liste, og så begynde at ringe til nogle CVR-numre, eller ringe til nogle potentielle kunder, ja, det er meget lidt effektivt. Og de eneste, der kan finansiere din manglende effektivitet i salg, det er jo dine nuværende kunder. Det skal de da ikke betale for. Det skal de da ikke. Når du fuldt forstår salgets dynamik, så vil du opdage, at det gode opsøgende salg er mere ubesværet, end du tror. Kunden taler, argumenterer, overbeviser og vælger selv. Du spørger og lytter og venter. Som jeg har sagt i nogle af de andre dele, så har jeg lavet nogle checklister. Dem vil jeg anbefale dig at bruge, hvis du har lyst til det. Men ingen checkliste er bedre, end hvordan du bruger den. Lov dig selv, at du aldrig vil være doven. Og vid, at succes er lig med disciplin. Og disciplin er lig med, at man ved med at gøre det, man ved, der virker. Længe nok til, eller man i hvert fald gør tingene mange gange nok i træk, og gentager dem, fordi man ved, de virker. De her checklister får du også et link til i enten i show notes, eller i beskrivelsen i forhold til den video, du ser lige nu, eller den podcast, du hører lige nu.
Nu er der kun tilbage at få det gjort. Få det gjort. Du ved, hvad har fortalt dig, at det her med at få det gjort, det gør hele forskellen. Vil du være med til at gøre vores fag, salgets fag, til et anerkendt og respekteret fag, jamen så gør du indsatsen, du laver forberedelsen, du sikrer dig, at du aldrig er anmæste påtrængende, eller på nogen måde er super sælger, der bare lige snakker i telefonen. Du booker reelle gode møder, hvor du er sikker på, at dem du har møder med, oprigtigt er interesseret i en forandring. Fordi ved nysalg er det jo en forandring og skal købe noget af dig. Og du hjælper dig selv til at være mere tryg i det, så du får glæde i det. Få det gjort. Kære sælger, kære du, der lytter nu, du, der ser nu, få det gjort. Rigtig god fornøjelse. Fra dette øjeblik og resten af mit fysiske liv, der er du velkommen til at ringe eller skrive til mig. Hvis du er i mit behov, så ringer du. Hvis du har sparring eller input på et eller andet, det koster ikke noget. Jeg hjælper alle mennesker, hvis de gerne vil hjælpes. Du skal dog vide, at du aldrig skal stille spørgsmål, du ikke kan tåle at høre min holdning til eller høre mit svar på. Jeg er meget klar i mine holdninger, jeg er meget klar i mine svar. Så hvis du ringer eller skriver, fordi du gerne vil have et bestemt svar på et bestemt spørgsmål, så skal du ikke gøre dig umage. Jeg fortæller dig, hvad jeg oplever giver god mening. Du kan få de her slides, dem kan du få, og de er også i alle de slides vi har, de er også i enten show notesene eller i beskrivelsen, hvor du ser den her video. Jeg ønsker dig rigtig god fornøjelse. Du er, som jeg sagde før, fra dette øjeblik aldrig mere alene i salgets virkelighed. Jeg vil gerne være din wingman. Jeg sidder rigtig mange timer i bilen, så du kan altid ringe, og tager ikke telefonen, så ringer jeg 100% sikkert tilbage. Ingen i salgets virkelighed skal opleve salg som noget negativt, anmæsende, påtrængende eller noget, der er imod deres værdier. Jeg tror på, at vi sammen kan gøre vores fag til et anerkendt og respekteret fag, hvis vi gider lægge indsatsen. Ring til mig på 20 16 62 50, det er mit telefonnummer, eller 41 21 41 21, det er mit hovednummer. Der kan du sandsynligvis til at snakke med min gode kollega Lone, eller skriv til mig på tony@salgspiloterne.dk. Jeg håber, du kunne bruge de her 4 afsnit til noget i din virkelighed derude, i salgets virkelighed, hvor du er. Hvis du kunne lide den, må du meget gerne like enten podcasten eller videoen, og du må også meget gerne abonnere, det vil vi rigtig gerne have. Vi kommer med flere gode input. På min hjemmeside salgspiloterne.dk er der masser af blogs, masser af gratis værktøjer, både skrevne blogs og podcasts og alt muligt andet. Gå på opdagelse i det, således du uddanner dig selv i salgets virkelighed. Eller i hvert fald få input til det. For alt det, du har fået her, er det, der virker for mig. Men bare fordi det virker for mig, er det ikke sikkert, at det også virker for dig. Men det kunne være en inspiration til, at du gør noget andet, især hvis du ikke oplever, at opsøgende salg er behæftet med glæde og energi, for det bør det være. Det var alt for mig. Jeg ønsker dig alt det bedste ude i salgets virkelighed. På gensyn eller genhør. Oplevede du, at du kunne bruge det her til noget, så kan du også take off som pilot i salg. Giv dig selv 4 inspirerende, intensive og indsigtsfulde dage, hvor du uddanner dig i psykologien, metoderne, selvindsigten og salgsværktøjerne. Du får konkret, praktisk og effektiv salgsuddannelse, og du kan vælge at flyve højt og flot ind i salgets virkelighed på Salgspiloternes Bootcamp. Vi holder den 2-3 gange om året. Tilmeld dig nu på salgspiloterne.dk/bootcamp. Jeg ønsker stærkt, vi ses. Men vi er slet ikke færdige her. Der er masser af mere materiale, du kan finde, hvis du abonnerer på kanalen, eller bare kigger rundt på kanalen. Vi lægger masser af gratis materiale ud til gode mennesker ude i salgets virkelighed. Og hvis du er med på en lytter, så kan du altid abonnere på Salgspilotens podcast. Den finder du der, hvor du finder dine podcast. Rigtig god fornøjelse.